Nordjyskes E-avis, den er lidt smart. Det er avisen, jeg vil have. Jeg får hele avisen. Det er de sidste nyheder, jeg vil have. Web-TV. Web-TV, jeg vil have. Det er faktisk nemmere end en computer, det her. Prøv E-avisen i 30 dage for kun 49 kroner. Og oplev alle de digitale fordele. Bestil på nordjyskemedier.dk/tilbud.